Vær så alle sammen velkommen til en ny video her på min kanal. I dag står jeg simpelthen her i køkkenet, i at jeg skal lave røræg eller spejlæg. Det ser vi lige til, hvad det bliver til. Men ja, jeg tænker bare, at vi skal gå i gang med det samme, fordi jeg er mega sulten. Som man kan se, har jeg fået fedt på her. Og ja, så er æggene vist klar til at komme på æg her. Det er bare mums. Vi skal sgu bruge 2 æg. Så ja, nu får jeg lige gjort det her med æggene. Sådan her. Tror jeg vist. Det er sgu ikke altid, jeg plejer at lave det her. Det gik da fint. Så skal jeg lige hen med det her pis. Så har jeg simpelthen fundet noget salt og noget på. Så det stiller vi bare der. Og så ser vi, om vi snart skal vende det. Nej, der går stadig et stykke tid nu. Så jeg vender lige tilbage, når den er ved at være klar. Så har jeg simpelthen sat mig ned, og ja, det blev til røræg. Og jeg har allerede lagt, puttet salt og peber på. Og så lidt ketchup, fordi det synes jeg, der smager godt. Men jeg tænker, at jeg skal smage på det nu, og så vurderer vi det lige. Det smager godt. Det man nok mest kan smage, det er nok ketchupen, men ellers er den fint nok, så jeg giver den lige 10 stjerner. Yes. Kæft, det er lækkert. Det er altid nemt og hurtigt at lave. Så yes. Og det smager også godt. Ja. De er sådan set fede nok. Ikke? Nu har jeg spist æg, og ja, det er dejligt. Så skal jeg bare slappe af resten af dagen her. Og jeg tror, jeg skal spille lidt, eller fjernsyn eller noget. Men ja, det er mums med lidt æg til frokost. Det er sådan set fedt nok igen. Ses.